Jeg hedder Robin, og jeg skal forklare lidt om funktioner. Lineære funktioner, eksponentielle og potensfunktioner. Og sammenhæng mellem dem. Forskriften for en lineær funktion kan jeg vise her. Det er den her. Og det er så den, der ser sådan her ud. Forskriften for en eksponentiel funktion, den ser sådan her ud. Og forskriften for en potensfunktion, den ser sådan her ud. En lineær funktion, hvis du ser den på en graf, vil altid være en lige, og den vil ikke krumme på nogen måder. Hvis du ser på en eksponentiel funktion, vil den buge af den årsag af, at der er procenter med i y-aksen. Og hvis du så ser på en potensfunktion, er der så procenter i y og x-aksen. Det vil sige, på begge aksler er der faktisk log, kan man også skrive det som. Ja, det er så deres udseende, de her. Hvis de er faldende, så vil de gå nedad, som du ser her. Det er de her, der falder. Den grønne herover. Ja, dem der er faldende. Og det gør de så, hvis tallet er mindre end hvis tallet er mindre end hvad hedder det? En 0. Ja. Og lige kort for at forklare, hvad A og B er. B er skæringspunktet mellem på en lineær og en eksponentiel funktion med y-aksen, og på en potensfunktion er det så en gang ud på x-aksen og op til b på y-aksen, og det er så skæringspunktet. Ja. Så vil jeg lige lave 3 eksempler på nogle funktioner. Og de ser sådan her ud. For eksempel kan man sige, at en lineær funktion, det kunne være et fitnesscenter, hvor man så har man skal lave et abonnement, det koster 150 kroner, og så betaler du så 50 kroner om måneden. Lad os sige, du betaler på de første 2 måneder er gået, og du skal finde ud af, hvor meget du har brugt i alt. Du har brugt 50 kroner på 2 måneder, det vil sige 100 kroner. Så har du betalt et startgebyr på 150 kroner, og på den måde har du så fundet hvor mange penge du har brugt på dit membership i fitness. Så kan man så sige, hvis du skal lave et eksponentiel funktion i den virkelige verden, så kunne det så være en bankrente, som jeg har skrevet her. Det kunne være, at du har 1000 kroner, du sætter ind på en bank, en konto, og du har en fast rente på 2,5%. Og så lad os sige, der går 5 år. Så har du fået en fortjeneste, og det skriver du så der, hvor der står x, der skriver du så 5. Og så har du så fået en fortjeneste på 131 kroner på 5 år ved at have dine penge stående i banken uden at gøre noget. Andet end ikke at have brugt dem. Og hvis du tager en en potensfunktion. Det kunne for eksempel være med vind og bølger. Hvis du nu skal finde ud af, at de to påvirker hinanden. Hvis du nu finder ud af, at vind, vi skal finde ud af, hvor meget vind, der er blevet brugt. Vi ved, hvor meget bølgerne stiger i procent, men vi ved ikke, hvor meget vinden stiger i procent. For eksempel, hvis vinden nu stiger med 50%, så siger man 15 gange, jeg forestiller mig så, den hedder 15 gange 50% opløftet i 0,75. På den måde vil jeg så finde ud af, hvad vindens procent er. Og det vil så sige, at jeg siger 15 gange 1,5 opløftet 0,75.
Og så vil jeg så få det resultat, når jeg så regner det ud på min lommeregner, vil jeg få det resultat, der hedder omkring de cirka 20%. Det vil sige, at vinden stiger med 20%, og bølgerne har en anden stiger med 50. Yes, det var alt.